Peter. Og så der, hvor vi kan nå. Se, kommunikationsproblemer. Han siger ikke noget til hinanden. Godt råb, Reno. Prøv at høre, hvorfor fjoller I så meget hernede? Bak! Det er ham. Kig ind derop. Men han valgte alligevel at løbe foran ham. Prøv at høre. Se, hold lige igen. Jeg er tre. Der skal være lidt mere koncentration. Kom ind, Chris. Ja, kom Ali, kom. Mærke. Kom over hele vejen. Kom, Anne. Kom du selv på husene. Der er ingen grund til at råbe af dig. Husk ham, der ligger ind med det samme ind og vende rundt og ind og blande sig. Det bliver fart. Sådan. Del af nu, så I alle sammen.